Velkommen til information om tandfaglige dage 22. Som sagt har vi valgt et overordnet emne. Det er anerkendt faglig norm. Og hvorfor har vi gjort det? Ja, det har vi gjort, fordi det kommer til at ramme jer alle sammen. Som autoriseret sundhedsperson bliver du i sager dømt, målt, vejet på, hvor ligger niveauet for din faglighed. Det er det, der hedder anerkendt faglig norm. Og derfor har vi valgt at tage emnet op på tandfaglige dage i de sessioner, hvor det egner sig. Vi vil gerne vide, hvor ligger niveauet, hvor ligger baren. Og ca. 50% af sessionerne er defineret omkring det emne. Så hvis du vil høre mere om det, så kom på Tandfaglig i dag.